Det var det bedste ved denne præsentation. Er ni mange fra Stockholm her? Ja, jeg er dansk, så ni kommer ind og forstå, hvad jeg siger. Jeg kan lige så godt vågne om, at ni kommer få 12 vældig tråkige minutter. Velkommen her til Liseberg. Jeg har som sagt fået 12 minutter på mig at berette lidt om Liseberg og om, hvorfor at vi investerer 250 millioner i en Berger-Dalborn. En Berger-Dalborn, som lige kommer at prøve eller åke lidt senere. Men for at kunne berette om det, så måske jeg også berette lidt om virksomheden, om den branche, vi er en del af, og nogle af de udfordringer, som vi har som virksomhed. Liseberg er en virksomhed, som er ganske gammel. Vi har just åbnet vores 92. sæson. Og det er vigtigt at have med sig, når man forvalter en virksomhed som denne. Vi skal udvikle os, ja, men vi skal også tage vare på en kulturel arv. Samtidig så er vi en moderne virksomhed, og vi er i allerhøjeste grad en virksomhed og en affære. Vi har en nettoomsætning på næsten 1 milliard kroner. Vi har et rørelsesresultat på mellem 50 og 80 millioner efter skat årligen. Vi har et ganske stærkt kasseflytter, en stor soliditet. Og så er vi jättevigtigere for Göteborgs stort. Forstået på det sæt, at vi er en del af den turistøkonomiske, kan man sige, affære her i storten, hvor turistøkonomiske betydelse er langt større end den virksomhed, som vi faktisk er. Vi er også en del af en global branche. Vi er faktisk den 7. bedste besøgte park i Europa. Der findes nogle store parker, som er lidt større end os. Disney, Paris, Europapark, Tyskland, Port Aventura i Spanien, Efteling i Holland og sådan en lille skitpark i København, der hedder Tivoli. Der jeg har jobbet tidligere. Men vi er i allerhøjeste grad en del af en branche, som globaliseres vældig, vældig snabbt. Forstået på det sæt, at med øget rørlighed og med mulighed for at åke billigt og snabbt rundt hele verden, jamen så konkurrerer vi ikke længere med Stockholm eller med Skara. Vi konkurrerer med Orlando og med Paris. Og det er utroligt vigtigt at have med sig, når man sitter på vores strategi. Vi er også en del af en branche, der de store nøjesparker bliver til egentlige destinationer. Man paketerer hotel og transport og attraktion på et sæt, der gør, at de her destinationsparker bliver en stadig større konkurrencefaktor for en regional park som Liseberg. Et af mine favoriteksempler er Legoland i Billund. Billund i Danmark, kanskje Nordens trukkegaste stad. Men man er lykkedes at markedsføre Legoland Resort Billund på en sådan sæt, at man i dag er Nordens førende familiedestination. Man har om 2 år samme boende kapacitet, eller man har 50% af den boende kapacitet, vi har i Göteborg. Og det siger noget om hvor store muskler de her resorts får. Det er i en by, som har 24.000 indvånere. Det er også en branche, som konsolideres. De store spillere bliver større og større, og man driver nøjesparker inden om store koncerner. Merlin Entertainment er et bra eksempel på det. Og det gør, at man får lettere mulighed for at investere, det er lettere for finansiering, og det gør også, at man ofte er ganske aggressiv i markedsføring og prissætning. Så det er også noget, vi kan kende. Det med konsolidering, det betyder også, at investeringsniveauet bliver vældig, vældig højt. Det her eksempel, det er fra Sverige. Kolmården investerer 200 millioner i nye attraktioner over 2 år. 15 og 16. Og det er en park med 500.000 gæster. Det sagde også noget om, at om ikke vi følger med, om ikke vi investerer for nyere vores produkt, ja, så har vi et problem. En anden vigtig sorg at tage med sig, når vi prøver om nøjesparker, det er det faktum, at digitalisering også påvirker vores affære i stadig højere grad. For 2 år siden, der gjorde den tyske nøjesparksforening en undersøgning blandt tyske 200-åringer, da man stillede frågan, hvad er
den største konkurrent til noiseparker. Og man troede, at de her tonåringer ville svare, at det var at gå på bio, eller gå på restaurant, eller rejse. Men svaret var den her. Og det sagde noget om, at konkurrencebilden for attraktioner, for oplevelser som os, bliver stadig bredere. Digitalisering betyder også, at vi sælger vort produkt på andre sæt. Det betyder, at vi kommunikerer med vores gæster på andre sæt. Så digitalisering er i højeste grad noget, som påvirker os vældig, vældig mygt. En sjette og sidste tendens eller trend, jeg har taget med mig her, det er det faktum, at varemærken bliver alt vigtigere for noisepark. Jeg tror allihop, vi kender til Disney og deres formåge at flytte varemærken fra platform til platform. At attraktioner bliver til film, og film bliver til retail, og retail bliver til helt fjerde sukker. De er fantastisk dygtige på det. Det her er et andet eksempel, som jeg tykker er ganske roligt, men også fra en attraktionsbranchen. Det her er det nye Louvre Museum i Abu Dhabi. Louvre i Paris, et af verdens førende kunstmuseer, har solgt sit varemærke til en fastighedsudvikler i Abu Dhabi, og nu bygger man et Louvre-museum der. 400 millioner euro måtte han betale, og så får han lov at hyre ind i det udstillinger. Et fantastisk eksempel. Det er jo så, at butikken er større end udstillingen her. Det sagde jeg også noget om, hvor branchen rører sig hen. Okay, det er lige et snapshot af den branche, vi er en del af. Hvor agerer vi så som virksomhed i den her snabt foranderlige branche? Jo, man kan sige, at vi er på tre racer med Liseberg. Vi er på en race, som rører sig rundt, hvor longsigtsplan, altså udviklingen af det fysiske produkt, det vi investerer i. Vi er på en race, som rører sig rundt vort varemærke. Hvor kommunikerer vi? Hvor tager vi vare på vort varemærke? Og så er vi på en race, som handler om vores medarbejdere, vores organisation. Og de her tre racer skal jeg ganske kort berette lidt om nu. Den første race kring vores longsigtsplan, den har egentlig været ganske svår at gøre eller planere. For vi har to ganske store variabler, når det rører sig rundt Liseberg. Den ene er, kan I se her, det er Vestlinken, et stort infrastrukturprojekt, som kommer at påvirke Liseberg ganske mygt. Man kommer at bygge en jernvægstunnel, som kommer at dras på selve Liseberg i selve parken. Det bliver en jætte udmåning, men også en tilgang, når det er klart. Den andre variabel, det er det faktum, at vi har forhandlet med en fastighedsæg og søgt om parken om at købe 5 hektar ekstra. Det vi lykkedes med. Og nu har vi faktisk ganske mygget ekspansionsyder søtter om parken, som gør, at vi kan ekspandere parken. Vi kan kanskje også ekspandere med andre affærsområder, med hotel, med vattenland eller med noget helt tredje. Vi er just nu i år 2 i vores langsigtige udviklingsplan. Før året der investerede vi i et stort barnområde, Kaninlandet, som kanskje nogen af jer har besøgt. Og i år der er det altså Helix, som vi præsenterer, vores største attraktionssatsning nogensinde. En attraktion, som de kommer at få opleve lidt senere, om jeg har forstået det ret. Yes. Vi har jättemange journalister og coaster-nørder osv. de seneste vækker. Før vækker, der har det vi verdens største teknologiprogram på tv, BBC Tech, som besøgte Helix og skulle gøre en feature om attraktionen. Og verden på det her program, hun kalder det Helix for The Champagne of Rollercoasters. Så bliver jeg jo glad. Vi får se, om I tykker det samme. Jeg har en liten smagprøve her. Jeg ved ikke, om jeg får det at fungere med film. Jeg kan i hvert fald prøve. Det fungerer ikke. Nej, og der er ikke lyd på. Jamen, der er ikke lyd på, er der? Jo, det er der. Thank you.
Nu ved I, hvad som venter. Det er en ganske fantastisk attraktion. 7 gange op og ned, 2 accelerationszoner, 1,4 km. Og der findes faktisk ikke et endertrukket moment i den her attraktion. Som sagt, vi får se, om I tykker det samme. Men en jet investering. Og tilbage til frågan, hvor får man snor på en investering på 250 millioner? Det er faktisk ikke så jettesvårt, når man investerer i attraktioner. Det er ikke så komplekst. Det, som er svårt at få snor på, det er toiletterne og entréfunktionen og det, man putter i marken. Men selve attraktionen får vi nu nok forrentet på et fornuftigt sæt. Det er den ene race. Kan man sige produkter. Vi har jättemange rolige planer. Om ni kommer tilbage næste år året efter, så kan jeg love, at ni også kommer at få opleve vældig, vældig bra sorger her på Liseberg. Den andre race, den rører sig rundt vort varemærke, og den skal jeg ikke berette så jättemycket op, men man kan sige, at vi er en 90 år gammel virksomhed, og det skal man have med sig, når man kommunicerer Liseberg, om man tager vare på varemærket. Vi står just nu i år 2 i en implementering af en ny grafisk identitet, en ny varemærkesplatform, som er lige det mindre kanin. Men som man kan sige, egentlig fortfarande er, tykker vi, vældig mygge Liseberg. Det her er faktisk vores første logotyp fra 1973, som vi har dammet af lige og nu anvender og implementerer i hele vores portfølje. Den tredje race, den handler om vores organisation og om vores medarbejdere. Og det er en vigtig point, for man kan sige, i noiseparksbranchen kan man ikke bygge sig til succes. Vi er først som sidst en servicebranche, og det må man aldrig glemme. Walt Disney, som er kan man sige, den moderne temaparks godfather, han sagde altid følgende: "You need to treat your employees the way you want them to treat your guests." Og det er i virkeligheden essensen af, hvor man skal forsøge at tage vare på en, kan man sige, en moderne servicevirksomhed. Vi skal være mod vores medarbejdere, som vi vil, at de skal være mod gæsterne. Og det er den filosofi, som vi tager med os. På de her tre racer, der er det utrolig vigtigt, at vi i fortsætning aldrig glemmer, hvem vi er. At vi tager vare på Lisebergs DNA. Men samtidig så er det også utroligt vigtigt, at vi våger at udvikle, at vi våger at satse, at vi våger at investere. En landsmand, Søren Kierkegaard, filosof, som levede og dog på 1800-tallet, han sagde, eller skrev en gang, at våge er at miste fodfæstet en liten stund, at ikke våge er at miste sig selv. Og det er i virkeligheden det, som vi også forsøger at tage med os i vores udvikling af Liseberg. Vi skal tage vare på vores historiske arv, vores kulturelle rolle, vores turistøkonomiske betydelse, men vi skal samtidig også våge at satse, at udvikle og tage Liseberg videre. Det var det, jeg havde.